God aften og velkommen til Min Drøm på Rus TV. Vi vil gerne starte med at beklage, at det forrige program var en del forsinket, men heldigvis så blev det indhentet, og vi kan begynde planmæssigt med Min Drøm. I aften så skal det handle om, at mange unge de tager et sabbatår, efter de er færdige med gymnasiet. Og vi har en i studiet her, Helene Tjørnum. Helene, ja, det er Helene. Ja, det vidste jeg rent faktisk godt, men det er sådan det er en svær bølgegang. Ja. Det må du være vant til, at der er mange, der kalder dig Helene. Eller Helene. Ja, har du blevet kaldt det? Jamen det er fordi, den hedder den græske gud. Nå, ja, men det skal vi jo ikke så snakke om. Det er lidt off topic. Ja. Nu har vi jo sabbatår. Ja. Jeg kan forstå, det er du interesseret i at tage? Ja, jeg skal et år til Tyskland, nærmere bestemt Køln. Ja. Så det er jeg i gang med at klasse nu, det er ret spændende. Ja, hvad kan du fortælle mere? Hvad går du ud på? Er det frivilligt arbejde? Er det oplevelsestur? Det er frivilligt arbejde med noget, der hedder EVS, som står for Europæisk Volontørservice, hvor det er sådan et tilbud for dem over 18. Hvor den europæiske union så betaler kost og logi og rejsen dernede og giver en forsikring. Og så skal man bare selv søge projekter, og så har jeg søgt et sted, hvor jeg kommer ret langt. Ja. Hvad er det for et projekt, du så har søgt? Det, jeg har kommet længst med, hvor jeg har været til sådan et interview på tysk i en time. Ja. Det var i sådan et kvindekrisecenter i, som sagt, i Køln. Hvor der kommer traumatiserede kvinder, prostituerede, hjemløse. Som har haft det hårdt igennem hele deres liv. Ja, voldsomt. For ligesom, du ved, ligesom når folk voldsramte kvinder kommer ud i kvinde. De får en traumatiserende oplevelse og har derfor svært ved at kommunikere og sammengå som andre mennesker. Ja, det er rigtigt. Ja, og så er det, du kommer ned, og så skal du så hjælpe, kan jeg forstå, at du skal hjælpe. Ja, jeg skal lave nogle kreative projekter, ligesom lære dem at få en anden mening, så for eksempel lære dem at sy, eller perler, eller lære dem lidt dansk, og fortælle om dansk kultur. Ja, altså få dem til at se positivt på livet igen. Ja, og der er andre muligheder end at være i et lort. De måske har med sådan et sort hul, de bare ikke kan komme ud af igen, og de bare er fanget, og alt de ser er bare negativt. Det er i hvert fald det, jeg har sådan en spiral. Det er i hvert fald det, jeg kommer hen. Så det rigtigt var det så meningen, jeg ville have været der et år. Ja. Altså fra september til september. Ja. Men nu bliver det så først til december, fordi at den frivillige der er nu. Jeg synes, det var så spændende, så hun har fået forlænget sit ophold. Ja. Det er lidt træls. Ja, for dig, men for mig, men det er meget fedt, fordi... Ja, man kan jo sige, at dem dernede, der er det jo en rigtig, rigtig positiv, at man har nogen at støtte sig til. Ja, og det kan jo også være, at når du kommer fra december til september, at du finder ud af, du gerne vil forlænge dit ophold. Det er rigtigt. Det kan være, at jeg ikke vil starte videre på universitetet alligevel. Måske bare hjælp dernede. Hjælp til, ikke? Fordi man bliver måske påvirket af, og man får måske et bånd til de mennesker, der er dernede, og man føler ikke rigtigt, at man kan bryde det. Det er rigtigt. Måske det, der er sket for hende, kan jeg forestille mig, at hun har fået et bånd til dem, og derfor ikke har lyst til at forlade dem, fordi de er jo så sårbare, at jeg tror, at måske de ikke vil kunne klare det. Altså nu har vi jo så ikke en kvindekrisecenter, men nu har vi vist. Ja, vi har haft en sabbatår. Vi har haft sabbatår, og det er meget individuelt, at det er lige der, hvor jeg skal hjem. Men der er jo også grund til, at jeg så valgte det. Det var egentlig en vej, at jeg ville gerne bare direkte videre fra gymnasiet, og så tænkte jeg, så skal jeg ikke på lægestudiet, og så var det bare derudad, ikke? Jeg var sådan bange for, at jeg ikke ville få gode nok karakterer, og så tænkte jeg, så ville jeg gerne have fundet at skrive på min foto 2. Nå, det er meget fint. Det er meget, meget fint. Kan du måske lige forklare kort, hvad det er til? Kvote 2, det er, at man kan komme ind på kvote 1, som altså, de første, det er dem, der har bedst karakter, så tager man fra toppen og ned. Og kvote 2, det er så, hvis man nu har noget, der kan give merit, altså det kan give noget, der, jeg ved ikke, hvad man kan kalde det. Sådan, en fordel. Nogle fordel for, at man netop kan komme ind. Ja. Og det kunne fx være at tage noget erhvervs... Ja, med sit arbejde. På noget erhvervserfaring. Ja. Men der er også nogle ulemper ved at tage sabbatår. Ja. Jamen det har vi jo et interview med selvfølgelig. Hvis vi... det kommer nok lige til at tage lidt tid. Ja, men den skulle gerne... Hvorfor vælger du ikke at tage på sabbatår? Jamen det vælger jeg at gøre, fordi at jeg synes, at tage på sabbatår, så vil jeg blive alt for gammel til at blive færdig med min uddannelse senere hen.
Ja. Hvorfor vil du blive for gammel? Hvad har du lavet, siden du er gået på den alder, du har? Jamen altså, jeg har jo læst hele tiden. Så har jeg været på Roskilde Teknisk Skole, og så har jeg været på 10. klasse, og så nu er jeg her. Så. Ja. Men hvad er konsekvenserne ved at tage på sabbatår? Så... Jamen, der er mange folk, der er svært ved at starte igen, når det er, de først har været på sabbatår. Ja, og altså, har du hvordan kan det være, tror du? Jamen, det er jo fordi, at hvis det er, at jeg først skal tage et sabbatår, og så blive færdig bagefter, så når jeg at blive 23 år, før jeg kommer i gang igen. Ja, det kan jeg godt se. Tusind tak, fordi du blev med. Det var så lidt. Tager I på sabbatår? Så kan man så sige, nu skal vi snakke lidt mere om et sabbatår. Her fik vi så noget mere at vide om det. Og hvad mener du kunne være en risiko ved at tage et sabbatår? Ja, jeg har fuldstændig ret med Kevin her. Ja. Med at man kan risikere, at man ligesom bliver bare fast i sit sabbatår, så man ligesom forventer sig til, at man ikke er på skolebænken, ja. Og man så ikke kommer tilbage. Samtidig kan man jo risikere, at man så bare ikke kommer hjem til Danmark igen, hvis man for eksempel er taget til udlandet. Ja, som måske også kunne ske for dig. Ja, jeg kunne godt forestille mig, at jeg blev i Tyskland, og så tog min uddannelse der. Ja. Og så kunne jeg flytte min SU derud. Ja, selvfølgelig. Men ellers er ulemperne, at man ligesom mister sine kontakter igen, hvis man tager til udlandet. Man får selvfølgelig også nogle nye. Man kan også risikere, at man får måske en erhvervsskade, fordi man arbejder fuldtid, for eksempel i en to eller sådan noget i et helt år. Ja. Eller man bare sidder på sin flade og ser film og bliver godt og grundigt tyk. Ja. Ja, men der er også rigtig mange gode ting, så det, vi skal ikke prøve at skræmme jer væk fra at vælge sabbatår. En fordel kunne selvfølgelig være, at man kan få en ny forstået, og hvis man er skoletræt generelt, så kan man måske være meget godt lige at komme væk, så man kommer med fornyet energi, når man kommer tilbage igen. Ja, selvfølgelig. Men du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du er kommet. Ja, det har været ekstremt spændende at høre om dine meninger omkring sabbatår. Mm. Vi har nu endnu et klip, hvor der er nogen fra amtet, der fortæller mere om sabbatår. Vi har været der gået på sabbatår. Hvordan kan det være? Jeg ved ikke, jeg er i hvert fald fyldt op af skolen endnu, så jeg tror bare ikke, at jeg vil kunne overskue og gå direkte ud i et nyt studie. Og så har jeg også, jeg synes det er helt svært at finde ud af, hvad det egentlig er, man skal, og hvad det egentlig, altså hvor det er, man vil hjælpe. Og så tror jeg bare, at et sabbatår, det vil hjælpe, fordi du kommer sådan på afstand fra det hele, og så tror jeg, man bliver klogere på livet og på sig selv. Hvad er så valgt at lave til på jeres sabbatår? Jeg har det haft lidt på samme måde som Naja, men jeg har så vidst det sådan siden 10. klasse, tror jeg, fordi at det er sådan, at jeg har vidst, at jeg ville ud og rejse, og jeg ikke ville vente til efter universitetet. Og jeg skal til Indien og Nepal, og så skal jeg ned og lave noget frivilligt arbejde, og så skal jeg være postbud det sidste halve år, så jeg kan betjene nogle penge. Og det ved jeg ikke, også netop for at finde ud af, hvad jeg vil med mit liv, fordi jeg ved ikke, hvad jeg vil. Og så er det en måde måske også at komme ud og få nogle andre oplevelser og se verden, og måske få nogle andre idéer til, hvad man kan blive. Så for mig er det et pustrum og en måde til at få noget ekstra tid til at bearbejde mine tanker, og netop få det på afstand. Ja. Er du på noget, hvad du vil? Har du bestemt det endnu? Nej, altså jeg skal også ud og rejse, og jeg ved ikke hvordan. Altså jeg har lidt overvejet at tage noget af det der moving eller sådan. Ja, jeg ved det er også det, jeg skal. Jeg skal? Ja. I Frankrig? Nej. Hvad til Frankrig? Jeg skal til Nepal. Og så kan man også. Okay, hvor man rejser med en organisation, eller hvor man, jeg ved ikke, hvor man kommer ud og er et sted, i stedet for, jeg har også tænkt på det der med, at det kunne være spændende at se hele verden og rejse rundt, og det er også helt vildt fedt, men jeg tror bare, at man lærer rigtig meget af at slå sig ned et sted, og så være der, og så, ja, og så se, hvad... Ja, der hørte vi så om en, der allerede havde vidst, i et godt stykke tid, at hun skulle ud og rejse og tage et sabbatår, mens en, der bare var træt af skolen. Og det kan jo være grunden til, at man tager et sabbatår, at man simpelthen er kørt fast i de samme rutiner, og man vil ud og opleve noget, og få et forfrisket syn på tingene. Og det er jo en rigtig god grund til måske lige at tage en pause, og så komme ud og opleve verden. Det var alt, hvad vi havde for i dag. Vi vender tilbage i næste uge kl. 20:45, hvor temaet er unge mad.
Tak for i aften. Vi vender ikke tilbage næste uge.